Det er sjovt, selvom det også er udfordrende på det tekniske plan. Det er mega fedt. Altså, vi er pivringe til at starte med på vandet her. Ikke? Nu er det jo meget nyt for os. Fra gang til gang kan man bare mærke, at det bliver bedre og bedre. Ikke? Så lige pludselig så håber vi, at den sidder der.